Vi i den småborgerlige regering bliver beskyldt for ikke at gøre nok for klimaet. Men det er ikke fair, for vi gør en masse. Tag nu bare den økonomiske krise, som vi har været med til at skabe. Den er rigtig god for miljøet. For når folk mister deres job, og vi ikke skaber nogen nye, så bliver folk jo arbejdsløse i en meget lang tid. Og når man ikke skal på arbejde mere, så bruger man jo heller ikke bilen, vel? Dermed så sparer vi rigtig meget benzin og lige så meget CO2. På den måde er de arbejdsløse også med til at gøre noget for klimaet.